Ja, indlægget kommer. Ja. Nej, gå væk fra den bold. Skyd nu væk for helvede. Kom nu lidt. Ja, skyd den op, han er deroppe. Ja, kør. Ja, du er alene mod målmanden. Kom nu. Hvordan kan du skyde forbi? Det mener du ikke. For satan. Ja, jeg skal nok tage det med roligt. Ja. For helvede, så kom nu, mand. Ja, dæk op. Han er der. For satan, mand. Skider sig i bukserne. Nej, så skår de på dig. Hvad fanden er det? Jeg mener det. Hvad er det for noget? Du går ud af det mål. Vi spiller uden mål, mand. Jeg tror, det går bedre sådan. Ja, bare gå ud. Bare spil angriber. Jeg gider ikke det der pis mere. Ja, gå op. Jeg er ligeglad med, at du er målmand. Kom herover. Ja, du skal jo dem spille angriber. Det har jeg lige sagt. Ja, kom så. Skyd. Skyd nu for helvede. Hvordan kan du fløjte af, mand? Hvad er det for noget? For satan. Hvordan fløjter du af? Hvorfor giver du ikke 2 minutter ekstra? Vi har scoret.